universet har jo altid været uendeligt stort, ikke? Altså grækere som Ptolemæus, som klart var en af de første pionerer til at forstå det nye verdensbillede, ikke? Man kan også blive blind af det. Ja, det er jo kun, hvis man ikke har briller på. Stadig. Men det mest fascinerende, synes jeg, er at Pythagoras' erkendelse af jorden som en kugle, Aristoteles, som satte jorden i centrum, men det mest geniale er jo, at grækerne, de kunne måle afstanden mellem jorden og månen på grund af solformørkelse. 189 år før Kristi fødsel. Altså man kan jo sige, at man var det en rigtig kraft, du bestilte dagen? Ja, det tror jeg. Okay, ja. men var det en cortado, du skulle have? Det er en guartado. Okay. Det var også den, jeg fik. Den ser bare stadig lidt mærkelig ud. Ja. Der er også det med vikingerne, ikke? Der var 2 ulve under solformørkelsen, der åd solen og månen, ikke? Og så var der så menneskers pligt at lave så meget larm og råb og støj. Har du egentlig set det der YouTube-klip, Månemanden, The Moon Man? Bruger du sukker i kaffen? Nej, altså det ødelægger kaffen. Okay. Men jeg tænker bare, hvis det er en cortado, er der så ikke ret lidt mælk i? Jo, det var tjeneren, der gjorde den galt. Det glemte jeg altid skulle have. Okay. Har du egentlig hørt det der apropos bare kinesisk? Når det er solformørkelse, så banker de på spejlet. Okay. Ja, altså det er jo fordi, at kineserne troede, at der var en drage, der simpelthen åd månen, og så blev han spillet i et spejl, og så bankede de bare på dem. Nej, okay. Ligger her. Ja. Og så bankede de bare på spejlet, låner lige din så strengen kom ud. Låner lige din dig, Okay. Hvordan smager den? Godt. Hvordan? Nej, tak. Fint. Det er fordi, jeg på et tidspunkt har været på sådan en kaffekursus i Viby. Fordi jeg skulle have sådan en job, jeg fik det så ikke. Men det var... Jeg har sagt, du ligner en varve. Hvad var det, du hed? Emil. Hej. Philip. Hej. Hej. Emil, nu skal jeg bliver nødt til at slutte nu her. Okay. Jeg skal videre, så ha' det godt, ikke? Der er fodbold i aften også. Ja, vi ses. Vi ses.